Tusind tak for, at vi får lov til at låne Speakers Corner. Her kl. 14.30 har jeg fået lov til at sige noget om, hvorfor er det, at Danmark skal være et grønt land. Fordi uanset at Bornholm går foran og vil være grøn ø, så må man sige, at det er som det skal være, men det er jo ikke tilstrækkeligt. Fordi det er ikke kun øen her, det handler om. Der kan man afprøve de fleste ting. I kan se bilerne, der står bagved. I kan se solcellerne over på prøveopstillingen bagved. Det vil sige, at man kan få en konkret oplevelse af, hvad er det, vi har foran os. Men lad mig begynde med at gå et skridt tilbage for at sige noget om, hvorfor. Fordi man kan jo sige, jamen selvom Danmark så bliver fri for energi produceret på kul, olie og gas i 2050, er det så ikke lige meget, hvis amerikanerne bliver ved, og kineserne bliver ved, og alle de andre store lande, de bliver ved. Så bliver verden jo oversvømmet alligevel, på grund af klimaforandringen og temperaturstigningerne. Jo, hvis vi er ligeglade, så kan vi godt lade stå til. Så kan vi godt lade som ingenting og sige, jamen det er jo ikke os, vi er jo bare små. Selvom Danmark lukkede helt ned, så er det jo lige meget. Men det betyder også noget, hvad de små gør. Det betyder noget, hvad dem, der siger, at vi har også et ansvar. Det betyder også noget, hvad vi gør. Og det gælder også på det område, som handler om vores miljø, som handler om vores klima, og som dermed handler om den måde, vi bruger energi på, og den måde, vi ser energi på. Og i Radikale Venstre, der synes vi, vi kan trække tråde også helt ned i vores menneskesyn. Fordi den måde, vi behandler ressourcer på, er jo også den måde, vi behandler menneskelige ressourcer på. Hvis vi har den holdning, at vi bare kan bruge løs, og bare kan smide væk, når noget er blevet overflødigt, så risikerer vi, at den samme mangel på omhu og omsorg også kommer til at gælde de menneskelige ressourcer. Og så er det lige pludselig ikke noget samfund længere. Så er det bare en virksomhed, hvor dem, der ikke længere kan, de er til overs, og de kan sættes udenfor. Og derfor så er klimasagen, og det at omdanne vores land til en grøn nation, det er også noget, der handler om, hvordan skaber vi samfund. Og hvis vi skal nå den vision, det er, at Danmark er uafhængig af kul, af olie, af gas i 2050, så skal vi trække på noget af det bedste, vi har vist som danskere, som nation. Nemlig vores måde at organisere ting på en anderledes måde. Jeg tror, en af grundene til, at Danmark er et rigt land, og i vores hoved vel også et ret stort land, det er, at vi har løst rigtig mange kriser op igennem historien på en måde, hvor vi har brugt hinanden. Jeg er vokset op i Vestjylland, cirka 500 meter fra verdens første andelsmejeri. De var virkelig udfordret på den egen, for smøret havde en elendig kvalitet. Fordi der var ikke nogen, der var tilstrækkeligt store til at kunne investere i den moderne teknologi, som en centrifuge var. Det kunne de først, da der var nogen, der kom og plantede ideen hos dem, og de tog dem op og sagde, det vi gerne vil, det er, at vi selvfølgelig gerne vil have afregnet liter for liter af den mælk, vi leverer, men til gengæld vil vi respektere hinanden så meget, at vi stemmer efter antallet af hoveder, og ikke efter antallet af høveder. Altså antallet af køer, vi har til at levere mælken. Og det viser lige præcis den balance mellem på den ene side at få afregnet efter det, man leverer, og på den anden side få respekten for, at man har et lige så stort ord at skulle have sagt, også når man er en lille leverandør, i forhold til en stor leverandør. Og den andelsbevægelse blev til et fantastisk grundlag for et landbrug, som har tjent Danmark rigtig godt, og som vil tjene Danmark rigtig godt. Det skal jeg komme tilbage til om et øjeblik. Fordi den andelsbevægelse blev jo også til en brugsforening, blev også til slagterier, blev også senere til samtidig til en højskolebevægelse. Og på forskellige måder kan vi også se hele den tanke i vores fagbevægelse, i kvindebevægelsen, i modstandsbevægelsen, nemlig bevidstheden om, at det er når vi samler os i respekt for den enkelte, at Danmark flytter sig. Og hvis Danmark viser vejen, så viser vi ikke kun vejen i den meget, meget store kamp, det er at gøre kloden til et sted, der fortsat er beboeligt. Så viser vi også vejen for til, hvad vil vi egentlig leve af, hvor er det, de danske arbejdspladser kommer fra, de arbejdspladser, som har sin rod her i landet, men som måske finder sig helt andre steder rundt omkring på kloden, fordi virksomheder bygger vindmøller, fordi de sætter solvarme op, fordi de viser, hvordan man kan organisere sig i forhold til at bruge affald som en ressource, i stedet for bare som noget skrammel, man graver ned eller brænder af. Og
Dermed jo også sagt, at det vi kan levere, det er ikke bare endnu flere ingeniører. Der var lige en, der forsøgte at prakke mig på, at de hvert år i Kina uddanner 2 millioner. Så skal vi nok ikke konkurrere på antallet. Så er det nok noget andet, vi skal finde på, nemlig hvor er det, vi er en lille smule mere kreative, mere tænksomme, mere villige til at samarbejde, har fundet på en bedre idé til, hvordan vi kan organisere noget, end dem hele kloden rundt, der i virkeligheden er mindst lige så dygtige som os. Men måske bare ikke tænker lige det længere i, hvad kan vi bruge design til, hvad kan vi bruge mennesker til, hvordan kan vi få det her til at hænge sammen. Der er uendelig meget teknik gemt nedenunder visionen om et samfund, der er uafhængigt af kul, olie og gas. Om affaldsforbrænding, om kemiske forbindelser, om afgifter på det der helt, om omkostninger i forskellige led i kæden. Men nedenunder alt det er også visionen om et samfund, som er menneskers samfund. Fordi det ikke er et brug- og smid væk samfund, men et samfund, hvor vi tager vare på de ressourcer, vi har fået til rådighed, og dermed også tager vare på hinanden. Og jeg håber meget, at vi i de kommende måneder kan lave et energiforlig, der strækker de næste 8-10 år frem. Fordi så ved vi, hvad vi har at holde os til, når det kommer til, hvad er afregningen egentlig på vindmøllestrømmen? Hvad er afregningen egentlig på biogassen? Hvad er afregningen de forskellige steder? Så når vi også via vores pensionskasser kan få det ejerskab af et grønt Danmark, som jeg synes skal være alle danskers. Fordi hvis vores pensionskasser skal ind over, så skal de jo vide, om forrentningen er i orden. Fordi ellers er det sådan set pensionen, det går ud over. Og derfor så skylder vi også fra politisk side at levere et forlig, som er bredt, og som er holdbart, og som er gennemtænkt. Fordi så kan det nemlig blive til det store fælles projekt, som er med til at give Danmark luft under vingerne. Fordi det er en af de visioner, som vil omstille Danmark, ikke kun til et grønt Danmark, men også til et mere menneskeligt Danmark. Tusind tak for ordet.